Nå, de mine kære forældre. I dag er jeg forsamlet her til fælles sang og fælles kaffebord med fælles brød og fælles bageriet. Så er det jo fordi, vi i fællesskab har et ønske til fælles, nemlig vores fælles børns velfærd. På grund af denne fælles følelse er der et spørgsmål, der er meget magtfordelende. Har de betalt deres kontinent? Vi trænger hårdt til penge. Ved det sidste bestyrelsesmøde, hvor vi drøftede foreningens økonomi, der måtte bestyrelsen selv betale for smørebrød, øl og snaps, og når så dertil kommer kaffe, de køer og drikpenge, ja, så vil jo da alle forstå, at det må vække misfornøjelse hos en alvorligt arbejdende bestyrelse. Jeg ved det. Jeg er selv i bestyrelsen. Jeg vil derefter, efter utallige opfordringer fra enkelte sider, gå over til mit lille foredrag. Som vi alle ved, så er vores forening en stor opgave, kampen for de store bogstavers bevarelse. Og jeg skal hermed give medlemmerne et lille kursus i brugen af de store bogstaver. Det er jo en kendt sag, at mange er ukendt med de gamle retskrivningsregler, og ikke ved, hvad der skal staves med stort, og hvad der skal staves med lille. Hvis vi nu for eksempel tager en sætning som denne. Hun har fået en hat. Så ved mange jo ikke, om hat skal med lille eller med stort. Gør man sætningen sværere ved at sige, har hun fået en lille hat? Så skal hat som en stor, når hatten er lille, eller skal hat med lille, når hatten er stor, eller skal hat med hat, når hatten er hat. Jeg mener nej. Man kan jo gøre sætningen sværere ved at afkorte den og sige, hun har fået en lille. Mener man dermed, at hun har fået en lille hat, så skal lille med lille. Men mener man, at hun har fået en lille, så skal lille med stort. Eller vi tager et andet eksempel. Hun har slået en lille dreng. Så ved de fleste, at dreng skal med stort selv, om det er en lille dreng. Men siger man, hun har slået en lille en, så ser man det særsyn, hun har slået en med lille i den ene ende, og en med stort i den anden ende. Så tager vi for eksempel det gamle ordsprog. Mange begge små gør en stor å. Tager vi her ordet først. Gør. Det er jo interessant. Det er uhyre interessant, fordi det kan betyde gør eller gør, som en hund. Eller gør, som en hund gør, men ikke gør. Derefter går vi over til ordet å. Å skal ikke med stort, fordi det er en stor å. En lille å skal også med stort å. Hvorimod et lille å ikke er en å. Et stort å består af et stort a og et lille a. Hvorimod en å består af mange begge små. Så her ligger hundens kerne begravet. Vi har ingen store åer. De er kun store, fordi der samtidig løber en række spildevandsledninger og kloakudløb ud i disse, og derved sætter et vist præg på landskabet. Mange bække små gør derfor ingen stor å. Og da der ikke skal mange bække til en lille å, så foreslår jeg, at vi for ikke yderligere at forvirre begreberne, omdanner ordsproget til få bække små gør lille å. Et dette forslag tilsendes rigsdagen, hvor det automatisk bliver begravet i et udvej. Inden vi slutter, så vil jeg så henstille til forsamlingen, at vi afsynger den omdelte dagsorden, og endvidere minde om, at vi på torsdag aften afholder fælles iskajebord med damer. Og det er så mit håb, at jeg med dette foredrag har været med til at skabe yderligere forvirring på dette område.